Hej Daniel. Hej så. Vi er stadigvæk ude i felten og snakker om gåsegrej. Vi står her med en skal. Vi har talt om, de kan bruges i din opstilling. Hvad kan en gåseskal give i din opstilling? En gåseskal i din opstilling kan gøre det, du får noget volumen i din opstilling. Den har stadigvæk kan man sige, den full body facon, når de flyver forbi. Giver noget volume i din opstilling. Men en anden ting, de også gør, det er, at mange gange, når du skyder gæs, så har man sådan en skal her, dem kan du putte dem ind under, så du bruger dem også til at lægge din gæs ind under. Så derfor man kan sige, at jeg kan godt have råd til flere fullbodies, fordi det er klart, det giver lidt mere til dig. Men du vil gerne have noget at lægge din gæs ind under, når du har skudt nogle gæs, så lægge dem ind under, for det er svært måske at have det midt i en skjul og sådan noget. Ikke? Så derfor bruger man dem også til det her. Og de er nemmere at transportere, fordi du kan stakke dem. Nu er den her så flokket, ikke også, så man skal passe på med, og når man begynder at trække dem ned over hinanden, så ødelægger man flokken, ikke? Så derfor skal man lidt opmærksom, ellers så kan man tage hovedet af. Så det vil sige, at de er også nemmere at transportere. Du kan hurtigere springe nogle flere fugle ud og få en større volumen, ikke? Så det er det, du bruger dine skaller til.